Dataudtræk eller oversigter, som vi har valgt at kalde dem, indeholder nøjagtigt de data du laver et udtræk på. I denne video vil vi lave en oversigt over alle de kontaktpersoner der interesserer sig for musik. Derefter vil vi vise hvordan du kan ændre en større mængde oplysninger på én gang. Under opsætning vælger du oversigter og opret oversigt. Du kan oprette oversigter over alt hvad der findes i systemet. I dette tilfælde skal vi oprette en oversigt med udgangspunkt i et felt, der er registreret under personer, nemlig interesser. Vælg personer i drop-down menuen. I feltet nedenunder beskriver du dataudtrækket eller oversigten. Skriv for eksempel interessesøgning. Tryk gem. Hvis du gerne vil have denne oversigt til at stå øverst, når du senere ser oversigterne på din forside, giver du den nummer 1 i visningsrækkefølge. Hvis du efterfølgende vil bruge oversigten som mailingliste eller SMS-liste, kan du vælge e-mail eller SMS under masseudsendelse. Indtil da vælger vi e-mail, så vi senere kan anvende den til masseudsendelse. Tryk gem. Nu kan du finde dine data og få dem præsenteret i overskuelig form. Under datafilter finder du de personer, der interesserer sig for musik. Under sorter output kan du sortere dine data, som du ønsker. Og under Vis data kan du vælge præcist, hvilke felter du vil se i din endelige oversigt. Begynd med datafilter. I datafeltet vælger du Person, Interesser. Vælg Musik under Matchværdi. Hvis du vil udvide din søgning med personer, der interesserer sig for musik eller sport, kan du i næste linje vælge person, interesser og sport. Hvis du vil lave en oversigt over personer, der interesserer sig for musik og sport, renser du felterne under eller og udfylder i stedet felterne under og. Vælg person, interesser og sport. Tryk gem. Du kan også udvide din søgning til for eksempel kun at finde dem i et givet postnummer ved at vælge dette i en separat boks. Nu skal du sortere i output af din søgning. Du kan for eksempel vælge at sortere efter branche og dernæst postnummer. Tryk gem. Det sidste du skal gøre inden du kan se din oversigt er at vælge hvordan oversigten skal præsenteres. Vælg vis data. Her kan du for eksempel vælge virksomhed, navn. Og dernæst person, fornavn. Og person, efternavn. Og så person, mobilnummer. Og person, e-mail. Og så selvfølgelig person, interesse. Tryk Gem. Nu kan du se din oversigt, og du kan vælge at gemme oversigten i Excel, i Word eller sende en e-mail til alle på listen. Senere vil du se, at den netop oprettede oversigt også er tilgængelig fra hovedmenuen. Oversigter kan også anvendes til at ændre eller slette data. Hvis de musikinteresserede personer f.eks. alle skulle have en specifik sælger som ansvarlig, går du ind og vælger Modificer data under avanceret. Bemærk, at du også kan anvende slet, hvis de valgte personer skulle slettes. Du kan også vælge Eksporter alt, hvis du ønsker, at alle data skal kunne tages ud i et Excel-ark, og ikke blot de datafelter, du har valgt under vis data. Bemærk også lidt længere nede på denne side under avanceret, at du kan styre, hvis du kun ønsker at en enkelt bruger eller kun brugere med et givent adgangsniveau skal kunne benytte oversigten. Hvis du vælger modificer data, vil du se at en rød tekst med modificer kommer frem. Når du kører oversigten, vil du for eksempel kunne vælge at ændre den ansvarlige for de berørte personer til en anden som vist.